Jeg har simpelthen styr på. Det som jeg også tænker, det er, at jeg kunne godt tænke mig at vise den øvelse, jeg godt vil have af dem, der skal skolde, at de skal lave. Så jeg har tænkt mig selv lige at gå på vandet. Og dem, der har lyst til at skolde, de kan gå med ned på broen og se, hvad det er, jeg gør. Sådan. Så er det efterårstraffets sidste rul. Tada! Det vil være godt. Super god hovedlæg der. Det er bare stop ud. Totalt lige over.